Vil du endelig forstå danske samtaler bedre? I denne video får du 10 danske dialoger, som du kan gentage med det samme. Tænd underteksterne og øv højt med, så træner du både dit øre og din udtale. I supermarkedet. Har du brug for en pose i dag, eller har du din egen med? Jeg har taget mit stof ned med, tak. Kan du sige mig, hvor de veganske varer står? De er helt bagved ved kølereolen med køderstatning. Ved du, om der er en selvbetjeningskasse her? Ja, lige til højre ved udgangen. Har du set, om frugt er på tilbud i dag? Ja, jordbærerne er nedsat. Hvor finder jeg egentlig spotvarerne? Lige ved indgangen på det store bord. Har du nok mønter til indkøbsvognen? Ja, i dag har jeg en tier. Kan jeg også betale kontaktløst her? Ja, bare læg kortet på. Ved du, hvor de glutenfri produkter står? Ved siden af økovarerne i tredje gang. Mikkel, hvor er brødet med kerner? Helt nederst i bagafdelingen. Hvilken mælk vil du tage? Let eller normal? Jeg tager den lette i dag. Hvor kan man få skiveskåret ost? Ved delikatessen bagerst til højre. Hvor mange tomater skal vi købe? Måske 4 styk, det er nok. Hvor finder jeg de store vandflasker? Ved drikkekasserne i sidste gang. Ved du, om man kan aflevere pant her? Ja, automaten står ved indgangen. Mangler vi noget til morgenmad? Måske yoghurt og havregryn. Hvor er området med hygiejneartikler? Til venstre for rengøringsmidlerne. Hvilken sæbe dufter bedst, synes du? Den med lavendelduft. Hvor er havremælken? Ved de veganske drikke. Jeg kan ikke finde peberfrugterne, kan du hjælpe? Ja, lige foran dig. Helt til venstre på hylden. Ved du, hvad klokken er? Vi har en aftale. Den er kun 16, vi har god tid. Hvor står bageingredienserne egentlig? Ved siden af mel og sukker. Hvilken pasta vil du købe i dag? Penne, de passer til enhver sauce. Hvor finder jeg indkøbskurvene? Lige ved indgangen til højre. Er priserne højere i dag end ellers? Ja, nogle ting er blevet dyrere. Hvor står rengøringsmidlerne egentlig? I husholdningsgangen ved svampene. Har du lyst til at prøve noget nyt i dag? Ja, måske en ny slags pasta. Hvor afleverer man kuponerne? Direkte ved kassen, bare læg dem der. Mikkel, har du nu fundet alt? Ja, vi kan betale og gå tilbage til bilerne. På caféen. Mikkel, vil du sidde her eller ude? Lad os sidde ude, vejret er godt. Skal jeg reservere et bord? Nej, jeg tror, vi finder en plads. Ved du, om man bestiller ved disken? Ja, her bestiller man foran og sætter sig bagefter. Hvad vil du drikke? Jeg tager da en cappuccino. Vil du have kaffen stor eller lille? En stor, tak. Jeg behøver koffein. Ved du, om de har laktosefri mælk? Ja, de har havre og sojamælk. Vil du spise noget? Ja, måske et croissant. Skal jeg tage et chokoladecroissant til dig? Nej tak, et almindeligt er fint. Ved du, om de har varm mad her? Kun små snacks. Ingen store retter. Har du brug for et menukort? Nej, jeg kender caféen allerede. Ved du, hvad en cappuccino koster? Her. Jeg tror omkring 30 kroner. Vil du have sukker i kaffen? Ja, en skefuld, tak. Vil du drikke kaffen her eller tage den med? Her, jeg har tid. Har du valgt, hvilken kage du vil have? Ja, jeg tager ostekagen. Ved du, om kagen er frisk i dag? Ja, de bager den hver morgen. Skal jeg bestille for os begge? Ja, det vil være super. Vil du have vand til? Ja, et lille stillevand. Ved du, om man kan betale med kort her? Ja, kortbetaling er mulig. Vil du hellere sidde ved vinduet? Nej, jeg kan bedre lide at sidde ude. Hvor længe vil du blive? Måske en time. Vil du have en anden kaffe senere? Vi ser, hvis hvor træt jeg er. Ved du, om de har wifi her? Ja, koden står på kortet. Skal jeg hente en serviet til dig? Ja tak, det ville være sødt. Vil du have regningen samlet eller delt? Samlet, jeg giver. Vil du give drikkepenge? Ja, 10 kroner ekstra. Vil du have kaffen varm eller lun? Varm, tak. Hvordan smager kagen? Meget god, og den er helt frisk. Skal vi bestille mere? Nej, jeg tror, det er nok. Er du klar til at gå?
Ja, lad os gå stille og roligt. På apoteket. Mikkel, ved du om jeg kan få noget mod hovedpine uden recept her? Ja, du kan købe håndkøbstabletter. Hvilke tabletter vil du anbefale? Jeg tager oftest ibuprofen. Ved du om det er skånsomt for maven? Ja, men tag dem helst efter mad. Hvor finder jeg næsespray? Lige foran på hylden med forkølelsesvarer. Behøver jeg recept til næsespray? Til de fleste nej. Ved du om de har halstabletter her? Ja, lige ved siden af hostesaften. Hvilken slags virker bedst? Dem med honning og urter. Hvor kan jeg få noget mod tør hud? I kosmetikafdelingen bagerst til venstre. Hvilken creme vil du tage? Den med urea hjælper godt. Ved du, hvor febernedsættende midler står? Ved siden af smertetabletterne. Skal jeg sige min alder til apotekeren? Ja, det er nogle gange vigtigt. Kan jeg også købe noget mod allergi her? Ja, antihistamintabletter ligger foran. Hvilke allergitabletter tager du? Cetirizine virker godt for mig. Ved du, om de har homøopatiske midler? Ja, et lille udvalg til højre på hylden. Hvor er håndsprit? Lige ved siden af plasterne. Hvilke plastre er gode til små snit? De er vandtætte. Hvor finder jeg vitaminpiller? I sundhedshjørnet til højre. Tager du selv vitaminer? Ja, nogle gange D-vitamin. Ved du, om man kan måle blodtryk her? Ja, der står et apparat foran. Hvor kan jeg finde hostemedicin? Bag disken, du skal spørge. Har de også noget naturligt mod hoste? Ja, urtesirup er populær. Ved du, om apoteket giver husråd? Ja, de giver tit gode tips. Kan man købe noget mod søvnproblemer her? Ja, milde plantemidler. Hvad hjælper dig? Baldrian virker fint for mig. Hvor står smertelindrende geler? Ved sportsvarerne på midterste hylde. Hvor kan jeg få noget mod insektstik? Ved siden af solcreme. Ved du, om det er dyrt her? Mange varer koster omkring 40-80 kroner. Kan man betale med kort på apoteket? Ja, næsten altid. Mikkel, har jeg nu alt, jeg behøver? Ja, vi kan gå til kassen. På farten med bus og tog. Mikkel, ved du, om bussen kører til centrum? Ja, den kører direkte dertil. Skal jeg købe en enkelt billet eller et dagskort til turen? En enkelt billet er nok. Hvor kan jeg købe billet? Ved automaten lige ved stoppestedet. Ved du, om automaten tager den mønter? Ja, men den tager jeg også kort. Er det den rigtige perron til S-toget? Ja, vi står rigtigt her. Kommer toget til tiden? Det er 2 minutter forsinket. Hvor skal vi stå af? På næste station. Skal jeg skifte her? Ja, men kun en gang. Ved du, hvilket spor næste tog kommer på? På spor 4. Er denne plads ledig? Ja, du kan sætte dig. Skal jeg sætte min rygsæk på gulvet? Ja, så har vi mere plads. Ved du, hvornår vi ankommer? Om cirka 10 minutter. Skal jeg stemple min billet? Ja, før du går ind. Hvor er stemplingsautomaten? Lige ved døren. Ved du, om der er wifi her? Ja, men det er ikke så stabilt. Må man spise i toget? Små snacks ja, varme retter helst ikke. Skal jeg sætte mig ved vinduet? Ja, så har du en god udsigt. Hvor mange stationer mangler vi? 4 stationer. Ved du, om bussen ofte er fuld? Ja, især om eftermiddagen. Kan jeg tage min cykel med? Kun på visse tidspunkter. Er der en skærm, der viser næste station? Ja, foran over døren. Ved du, om toget har aircondition? Ja, heldigvis. Er denne vogn mere rolig? Ja, her sidder færre folk. Hvor finder jeg nødudgangen? Bag os ved døren. Ved du, om man må tage kæledyr med? Ja, små dyr i en boks. Skal jeg købe ekstra billet til hunden? Til store hunde ja. Kan jeg åbne døren manuelt? Ja, du skal trykke på den grønne knap. Har vi misset vores stop? Nej, den kommer straks. Mikkel, er vi steget rigtigt af nu? Ja, vi er det rette sted. Spørg om vej på gaden. Mikkel, ved du, hvor den nærmeste metrostation er? Ja, lige ud og så til venstre efter lyskrydset. Og hvor langt er det cirka? 5 minutter til fods. Ved du, hvor der er et supermarked? Ja, 2 gader længere til højre.
Hvordan kommer jeg til posthuset? Gå ned ad vejen og så straks til venstre. Er rådhuset langt herfra? Nej, kun et stop med letbanen. Hvor afgår letbanen? Lige derovre på hjørnet. Kan jeg gå til stationen til fods? Ja, men det tager cirka 15 minutter. Hvilken bus skal jeg tage til hospitalet? Bus nummer 12. Hvor er stoppestedet for den bus? Lige foran bageren. Ved du, hvordan jeg kommer til biblioteket? Gå lige ud og tag tredje vej til højre. Hvor er indgangen til parken? Det er over der ved det store træ. Hvordan kommer jeg til det nærmeste apotek? Til højre ved lyskrydset, og så ligger det på venstre side. Er der en café i nærheden? Ja, lige efter krydset. Hvordan finder jeg vej til centrum? Følg bare hovedgaden hele tiden. Kan jeg parkere et sted her? Ja, parkeringspladsen er bag supermarkedet. Hvor finder jeg den nærmeste hæveautomat? Ved siden af banken, lige til højre for os. Hvordan kommer jeg til skolen? Med bus 3 eller gå 10 minutter. Hvor er politistationen? Lige ud, anden vej til venstre. Ved du, hvor biografen er? Ja, ved siden af indkøbscentret. Hvordan kommer jeg til det indkøbscenter? 3 minutter lige ud, så ser du det. Er der en genvej til åen her? Ja, gennem den lille park der. Hvor er det nærmeste fodgængerfelt? Lige herover til højre. Kan man gå til broen til fods? Ja, det er kun en kort tur. Hvordan kommer jeg til museet? Med metroen. 2 stationer. Hvor er museets indgang? Til venstre for den store trappe. Ved du, om der er et offentligt toilet her? Ja, i parken til højre for legepladsen. Hvordan kommer jeg til universitetet? Bus nummer 5 direkte til campus. Hvor afgår den bus? Bag ved rådhuset. Er jeg på den rigtige vej her? Ja, du går helt rigtigt. Mikkel, er vi nu fremme ved målet? Ja, det er stedet, vi ledte efter. Besøg til en fest? Mikkel, er du sikker på, at vi er det rette sted? Ja, det er den rigtige adresse. Skal jeg banke først eller bare gå ind? Bank hellere, det er mere høfligt. Kender du andre her end verden? Ja, et par fra sport. Hvad skal jeg sige til verden? Bare tak for invitationen. Skal jeg lade min jakke i gangen? Ja, der hænger allerede andre jakker. Hvor er der drikkevarer? I køkkenet, der står flere flasker. Hvad drikker du i aften? Et glas vand eller cola. Ved du, om der er noget varmt at drikke? Ja, te og kaffe står på bordet. Skal jeg tage noget mad med? Nej, der er der en buffet. Hvor er buffeten? I stuen på det store bord. Hvad smager dig bedst? De små sandwiches. Er musikken for høj for dig? Nej, lydstyrken er fin. Ved du, hvor man kan sætte sig lidt? På sofaen bagerst til venstre. Vil du hilse på nogen sammen med mig? Ja, vi kan gå til den gruppe. Hvad skal jeg sige, når jeg møder en ny? Bare, hej, jeg hedder Sofie. Ved du, hvem verden er? Ja, manden i den røde skjorte. Skal jeg give ham et kompliment med det samme? Ja, han bliver glad for ros om festen. Hvor kan jeg stille mit glas? På det lille bord ved sofaen. Er der også alkoholfri drikke? Ja, på venstre side af buffeten. Hvor er toilettet? Gennem gangen anden dør til højre. Vil du danse senere? Ja, hvis DJ'en spiller bedre musik. Ved du, hvornår DJ'en starter? Om cirka 20 minutter. Skal jeg hjælpe verden? Nej, han har allerede nok hjælpere. Hvor kan jeg oplade min mobil? Der er en stikkontakt i køkkenet. Bliver vi længe eller kun kort? Vi ser, hvordan stemningen er. Vil du tage nogle billeder senere? Ja, et par minderfotos ville være gode. Tror du, at der kommer flere folk? Ja, mange er forsinkede. Mikkel, har du det sjovt? Ja, jeg synes festen er rigtig god. En sidste bemærkning. Vi er nu ved slutningen af vores lille sprogrejse. Du har i dag hørt mange hverdagsscener og talt med. Jeg ønsker dig tillykke med din udholdenhed. Du føler dig sikkert mere tryg, når du skal handle, bestille eller spørge om vej. Før vi siger farvel, gentager vi kort de vigtigste læringsråd. For det første, lyt til dialogerne flere gange. Hver ny lytning forankrer ordene i din hukommelse.
For det andet, tal højt med. Din stemme er et vigtigt værktøj i sproglæringen. For det tredje, sæt videoen på pause, når du vil skrive sætninger ned. For det fjerde, brug nye udtryk allerede i dag i virkeligheden. Gå for eksempel i et supermarked og spørg venligt efter en vare, eller bestil på café med klare, korte sætninger. Du vil se folk reagere positivt. Hver ægte brug styrker dit selvværd. Lad os nu se tilbage sammen. I supermarkedet lærte du at spørge efter havregryn, ris og chokolade. Hos bageren kunne du bestille rundstykker, frøsnappere og en sprød æbletaske. På caféen øvede du cappuccino og æblekage med vaniljesauce. På apoteket købte du hostesaft, brusetabletter og sukkerfri pastiller. Hos lægen talte du om feber, dosis og sygemelding. I toget søgte du sæder, viste billetter og fandt perroner. På posthuset forstod du ekspresforsendelse, frimærker og kvitteringer. Hos frisøren talte du om spidser, etager og plejende kur. I banken åbnede du en lønkonto, indbetalte kontanter og satte netbank op. På gaden fik du en klar vejbeskrivelse og fandt museet. Denne bredde af emner giver et solidt grundlag for dit fremtidige dansk. Måske har du bemærket, at alle dialoger ligner hinanden. Hver samtale har hilsen, ønske, svar og venlig afsked. Lærer du mønstret, kan du frit forme mange snakke. Vær især opmærksom på små høflighedsord som tak, undskyld, og det var så let. De åbner døre og skaber en rar stemning. Her kommer et lille blik fremad. Sæt dig et dagligt øvemål. Måske lytter du i morgen til apoteket, senere til banken og i weekenden til alt. Skriv ukendte ord i en lille notesbog. Gentag dem højt. Skriv en sætning og brug dem bevidst. Så vokser dit aktive ordforråd stødt. Husk, fejl er tilladt og endda nyttige. De viser, hvor du skal øve mere. Hvis du laver en fejl, grin kort, ret dig og tal videre. Så forbliver du motiveret. Jeg inviterer dig nu til at se videoen fra starten igen. Læg dengang mærke til tryk og pauser. Prøv at efterligne talernes tempo. Du vil opdage, at dit lytteforståelse allerede er bedre ved anden gennemgang. Måske hører du vendinger, der før gled dig forbi. Til sidst vil jeg sige tak. Tak for din tid, din energi og dit mod til at lære nyt sprog. Sprog forbinder mennesker. Hvert nyt ord åbner en dør til møder, venskaber og spændende oplevelser. Bevar din nysgerrighed og din lyst til at lære. Så vil du gøre stabile fremskridt. Jeg ønsker dig stor succes på din videre vej. Bliv ved, tal højt, lyt nøje og nyd rejsen. Vi ses næste gang, og farvel. Før vi virkelig slutter, tag din mobil og lav en kort lydoptagelse. Læs dine yndlingssætninger fra kurset højt. Hør optagelsen senere og læg mærke til udtale og rytme. Så træner du øre og stemme på én gang. Del måske optagelsen med en læringsmakker. Gensidig feedback øger fremskridtet enormt. Du kan også føre dig en lille succesdagbog. Skriv hver aften 3 nye ord, du har brugt. Efter 1 måned vil du blive overrasket over din voksende ordforråd. Vær nysgerrig, tålmodig og positiv. Jeg tror fast på din vedvarende læringssucces.